Vi har lavet en projektopgave om stress, og vi har lige kaldt den Stress æder din hjerne. Og det er vi Ida og Maria og Kira. Godt. Stresshormoner, de bevæger sig dagligt rundt i vores kroppe, og så påvirker de vores følelser. Og man har efterhånden bevist, altså ved hjælp af en masse dyremodeller, at det især er stresshormonet kortisol, der har en særlig negativ indflydelse på vores nerveceller. Og de kan nemlig blive beskadiget langvarigt af stress. Vi kan lige starte med at forklare nervesystemet og hvilke funktioner det har. Man kan stille spørgsmålet, hvad det er, der får os til at bevæge os, og får os til at føle smerte og sådan alle vores følelser, kan man sige, eller sanser. Og nervesystemet, det er det, der forbinder hjernen med resten af kroppen. Og det, altså på den måde, så er det også det, der giver os bevægelse og følelse, eller sanser, kan man kalde det, måske lidt bedre. Og overordnet set, så består nervesystemet af centralnervesystemet, som består af hjernen, den er her, og rygmarven, det er så det grønne. Og det periferære nervesystem, det er det, der findes uden for hjernen, og det forbinder resten af kroppen med centralnervesystemet. Og det periferære nervesystem, det består af to systemer, det autonome og det somatiske. Og det somatiske, det er det, vi selv kan styre, sådan bevægelser for eksempel. Og det autonome, det er det system, som, altså man kan sige, det er det, der tager alle de automatiske funktioner i kroppen. For eksempel så styrer vi jo, så tænker vi jo ikke, vi tænker jo ikke over at trække vejret, og sådan, vores organer, det er jo ikke noget, vi tænker over, at leveren skal nedbryde noget, eller at, alle de ting. Så det er det autonome nervesystem, det tager sig af. Under det autonome nervesystem, så findes der to undersystemer, og det er det sympatiske og det parasympatiske. Det sympatiske nervesystem, det har vi sådan til kamp og flugt, mens det parasympatiske, det har den modsatte virkning. Det er især de to systemer, det sympatiske og det parasympatiske, der er forbundet med stress. Her har vi så lige valgt at vise et bedre billede af centralnervesystemet, og her er der så bare lige nogle af de ting, som nervesystemet det hjælper os med at være i stand til at gøre. Og her er der lige en lille illustration, der viser det sympatiske nervesystem, og her er det parasympatiske nervesystem, som der lige er blevet forklaret om. Det var så en overordnet gennemgang af nervesystemet, og nu er vi så gået lidt tættere på, og det her det er så et billede af en enkelt nerve, hvor man kan se cellekernen, nemlig nukleus, og cellekroppen. Og ved cellekroppen der er dendritterne, og så er der aksonet, og på aksonet der er myelinskæderne. Og nede i enden der er for at der kan forløbe et nervesignal, så skal der være et aktionspotentiale. Og når cellen er i hvile, har den en ladning på minus 70 mV, og for at der kan forløbe et aktionspotentiale, skal den have en ladning på minus 55 mV, som er tærskelværdien. Den får en mere positiv ladning ved, at der bliver åbnet for natriumkanalerne, så der kan strømme positive natriumioner ind i cellen. Og når ladningen så kommer op på minus 55 mV, kan der komme et nervesignal. Og når nervesignalet forløber, så fortsætter cellen med at blive mere og mere positiv, eller ladningen med at blive mere og mere positiv, så den kommer op i plus 35 mV. Og efter at nervesignalet er forløbet og har forladt cellen igen, så falder ladningen igen, og det gør det så ved, at der bliver åbnet for kaliumkanaler, så der kan strømme kalium ud af cellen. Så den bliver mere og mere negativ, og den polariserer altså. Og den kommer, som det kan se ud fra grafen, så kommer den ned under minus 70 mV, og det kaldes, at cellen hyperpolariserer. Og så derefter så stabiliserer den sig igen ved minus 70 mV. Her er en anden måde at se natrium-kaliumpumpen på, hvor det her det er så natrium-kaliumpumpen, og det her det er bare kaliumkanaler og natriumkanaler. Og så kan man se, at der strømmer ladning ind, eller der strømmer natrium ind, og der strømmer kalium ud af cellen. Og her der forløber den så begge veje. Her er så et billede, der viser de myelinskeder, som man kan se, der er på aksonet. Og myelinskæderne har det formål at få signalet til at løbe hurtigere, og det gør de ved, at som I kan se på billedet, så kommer signalet her, og så som den lille pil viser, så springer det nærmest hen over myelinskeden i stedet for at forløbe inde i nervecellen. Og så er der så de ravininske indsnøringer, som er de stykker, hvor der ikke er myelin, og de er der for
nervesignalet stadig kan forløbe, fordi det bliver for langt et stykke myelin at løbe henover. Så derfor bliver det nødt til at være nogle indsnøringer, hvor det kan gå ned og ramme. Og det er ikke alle, det er kun de, højere dyrearter, som har de her myelinskeder. Det vil sige, at det er ikke alle dyrearter, der har den. Og menneskerne har den, vi har dem heller ikke i hjernen og i rygmarven, altså i det centrale nervesystem. Og så kan jeg ligesom sådan en lille bonusinfo sige, at folk, der har sklerose, de har ikke de her myelinskeder, og derfor forløber nervesignalet langsommere igennem deres krop. Og det her billede, det illustrerer det lige lidt anderledes, hvordan at hvis der for eksempel ikke er noget myelin, som der ikke er hernede, så bevæger det sig sådan lige så hurtigt som en snegl. Det vil sige, det er meget hurtigt snegl, men det bevæger sig langsomt. Og heroppe, når der så er myelinskeder, så spurter det afsted ligesom en kænguru. Når nervesignalet det så når synapsekløften, så frigiver nerven sådan nogle transmittersignaler, som går videre til den næste nervecelle og starter signalet i den celle. Som vi også nævnte tidligere, så er det, at når man får stress, så sker der en overaktivering af det sympatiske nervesystem. Og det er altså derved, at man får stress, når kroppen den ikke er i balance. Normalt så vil der være en balance mellem det sympatiske og det parasympatiske nervesystem. Men når man så bliver stresset, så sker der en overaktivering af det sympatiske nervesystem. Så er man konstant i den her kampklare position, og kroppen den kører ligesom i et alt for højt gear. Der findes både god og dårlig stress. Som den her kurve her den illustrerer, så når man har for lidt stress, så er man ineffektiv, og man er sådan lidt afslappet. Når man så når det her optimum stress, hvor man er på toppen af sin ydelsesevne, så er det, man begynder at blive træt, men det er også der, man har alle de gode transmittersignaler. Når man derimod når over den her stresskurve, så er det, man bliver udmattet. Man har for meget stress, man har for mange hormoner i kroppen. Og hvis man har det i en længere periode, så sker der det her breakdown, og man får det rigtig dårligt. Ved positiv stress, så bliver der udsendt kortisol, men i større mængder, så bliver der udskilt adrenalin og noradrenalin, som får kroppen op i et gear på en positiv måde, altså uden at nedbryde kroppen samtidig. Positiv stress, det er også noget, der udvikler os og tilfredsstiller os. Det er altså for eksempel, hvis man laver en skoleopgave, som når at blive færdig til tiden. Når man så er færdig med den her opgave, hvor man har fået det positive stress, så udskiller kroppen dopamin og serotonin. Hvorimod, hvis man har negativ stress, så får man større mængder kortisol, og stresset til foregår i en lang periode, så man får altså ikke den her forløsning med dopamin og serotonin. Ved personer, der konstant er stresset af f.eks. arbejde eller økonomi, så kan man få det, der hedder kronisk stress, hvor man hele tiden udskiller kortisol. Og det er sådan, normalt så udskiller man kortisol for at styre vores fedt- og sukkerbalance. Men når man så får kronisk stress, så forstyrres den her balance, og man får blandt andet øget risiko for blodpropper, man får øget koncentrationer af fedt og sukker i blodet og et dårligt immunsystem. Det er også derfor, man tit ser, at folk, der er stresset, de taber sig. Og desuden, hvad der er interessant i forhold til det, vi vil snakke om, det er, at kortisol det skader nervecellerne i hjernen. Det, som man kan se her, det er hormonet kortisol. Det var bare lige for at vise, hvordan det ser ud. Så det vi så næsten kan konkludere ud fra det her, det er, at når man har stress, så har man altså også et højt niveau af kortisol. Men hvordan er man så kommet frem til det? Jamen det har man ved igennem forskellige test af hjernen, blandt andet i griseforsøg, hvor man har fundet ud af, at griser og mennesker, de reagerer forholdsvis ens på stress. Og for så at undersøge det her med kortisol, og hvordan det har indvirkning på hjernen og på stressniveauet, så har man opstillet en grisemodel, hvor man ligesom undersøger grises stressniveauer under forskellige aktiviteter i forhold til, hvilken rang de har i griseflokken. Og når man laver dyreforsøg, så er der selvfølgelig rigtig mange ting, der skal overvejes. Blandt andet dyrenes velfærd. Og på det her omtalte griseforsøg, så er det gavnligt for mennesker, der forhåbentlig kan hjælpe. Det, der er interessant inden for diskussionen af etik omkring dyreforsøg, det er, hvor langt det er i orden at gå. Om man fx godt må udsætte dem for stress, som man gør her i griseforsøget. Men at man er jo stadig ikke, det er jo ikke i orden, at man udsætter dem for fysisk ubehag. Og så skal man også tænke på, om der er forskel på, hvilke dyr der bruges, fordi der er mange mennesker, der tænker, at det er mere i orden at lave dyreforsøg på mus og rotter, end på f.eks. en hund og en kat. Og så ud af de spørgsmål, som er rimelig svære at besvare, så er der også mange andre aspekter, man skal tænke på, når det kommer til dyreforsøg. Det er ret interessant at overveje, hvorfor der er så mange mennesker, der mener, at det er i orden at lave
et forsøg på mus og rotter, og så ikke synes, at det er lige så i orden at lave dem på f.eks. grise og katte. Og så kan man overveje, om det er fordi, at det er en personlig relation til sådan husdyr, eller for eksempel også grise er jo også et rimelig stort del af det danske samfund, fordi ja, vi har så mange af dem. Og så man kan også, altså mus og rotter, det har sådan i hvert fald i lang tid været betegnet som skadedyr, så det kan eventuelt også være derfor. Det var bare lige nogle eksempler på, hvad man kan diskutere etisk. Men i det griseforsøg, som vi har læst om, der gjorde de det, at de satte grisen ind i et mørkt rum, og så kastede de en spand ind til dem, så de på den måde faktisk kom til at blive stresset, og det forhøjede deres stressniveau, hvilket det er måske lidt synd for dem, kan man jo ligesom sige. Men vi har også i en anden artikel, så har vi læst, at stress det æder hjerneceller, så at når man udsætter folk for stress, så tager det, altså sådan langvarig stress, så kan det, æde ens hjerneceller, og når man bliver gammel, så får man sværere ved at huske og sådan noget. Så man kan også diskutere, om det er okay at gøre sådan med dyr, fordi man kommer jo helt klart til at gøre noget dårligt for dem, når man udsætter dem for stress. I den artikel, vi har læst, udsætter de for eksempel rotter for stress ved, at de sætter dem op på en platform, og man ved, at rotter bedst kan lide at ligge nede i en hule. Og derudover så putter de en kat i naboburet, og katte er jo ekstremt stressende for rotter, fordi det ligesom er en farlig dyr for den. Og så derfor har man også testet for at se, hvordan man kan stresse rotterne, og det har så også vist sig, at det faktisk æder rotternes hjerneceller. Og derfor mener man, at det også kan overføres til mennesker, altså at stressede mennesker, de får ligesom deres hjerneceller, og derfor har de for eksempel ikke så god en evne til at huske, og de glemmer lidt ting. Men det er selvfølgelig ikke noget, man helt sikkert kan bevise endnu. Der skal laves mange flere tests, før man er sikker på, at det kan overføres fra rotter til uriner. Altså den idé med, at det æder deres hjerneceller, og de mister den hukommelse, det skal man også have tjekket, om det kan overføres direkte til mennesker.